Jeg vil gerne starte med at sige tak til alle dem, vi har samarbejdet med i år om at afholde det her. Det er Kinorama hernede fra byen og fra Sønderborg. Her står et eller andet sted nede bagved. Tilskud fra Aalborg Kommune, det har vi ikke fået i år, men vi har besluttet, at det alligevel vil gerne vil være sovet. Og så vil jeg gerne sige tak til Paraplyforeningen her på Høje Kongstrup, som også er med til at stå for salget af drikkevarer det hele i aften. Ja, jeg vil gerne give dem en hånd. Alle er ned i kælderen. De gamle, eller de oprindelige toiletter, de er blevet renoveret, så dem kan vi ikke bruge. Og ellers vil jeg bare sige rigtig god aften.
Hjertets Hemmelighed. En helt ny klokkeblomst Disney Ferris film. Genius! Oh, he's a genius!